God aften, kære venner. Hvis du er generet af øresusen, eller hvis du ikke længere er generet, men er blevet vant til det, men stadig gerne vil slippe af med det, eller hvis du er begyndt at høre dårligt, eller tror, at det kan ske for dig i fremtiden, vil du forebygge det? Værsgo. I dag vil jeg vise jer effektive metoder, som jeg selv har brugt i min praksis, og som har givet resultater. Så for at forstå, hvordan vi kan fjerne øresusen, skal vi først forstå, hvad vi skal påvirke. Der er forskellige årsager til øresusen, men i dag vil vi tale om de mest almindelige, som vi med succes kan påvirke. Her på dette utroligt realistiske billede ser vi en illustration af det menneskelige øre, som du kan se, samt blodkarrene, der netop forsyner strukturen i vores høreapparat, det indre, det ydre, det lydopfattende og det lydledende. Jeg har venligt vist dig ikke kun det ydre øre, vores øremusling, som det kaldes, øresnegl, den her, ikke? Øresnegl, ja, øre. Men også her, se hvad vi har, hvor interessant blodforsyningen til vores ører foregår. For en af hovedårsagerne er netop forstyrrelser i blodforsyningen til vores ører. Ikke det ydre, men det der er inde i øret. Fordi vi har det ydre øre, mellemøret og det indre øre. Der er et lydledende og et lydopfattende apparat. Og de problemer, vi oplever med hørelsen, er ofte forbundet med forstyrrelser i overførslen af nerveimpulser gennem vores hørenerve. Og blodkarrene deltager også i denne proces. Her er de vertebrale arterier, som I allerede kender. Der er 2 af dem, en højre og en venstre, som forenes i kraniehulen og danner basilararterien. Og fra denne arterie afgår cerebellararterien, men ikke bare cerebellararterien, men den forreste nedre cerebellararterie. Og fra den, ligesom floder, kan I se Volga, moderfloden. Og fra den igen, for eksempel en mindre flod, måske Malitivil eller Sura. Sådan er det. Her er situationen også lidt den samme. Den forreste nedre cerebellararterie udgik hos os fra basilararterien, som blev dannet i kraniehulen med sammensmeltningen af de fælles vertebrale arterier. Og fra denne forreste nedre cerebellararterie udgår labyrintarterien hos os. Labyrintarterien, det er sådan den hedder, som igen deler sig i grene, og de forsyner hele strukturen i vores lydopfattende apparat med blod. Den forsyner med blod. Der er grene, sådan forgreninger af selve arterien, som forsyner vores balanceorgan, de halvcirkelformede kanaler, samt selve hørenerven og sneglen. Dette organ deltager hovedsageligt i, at lyden kommer ind her, og derefter når den hjernen, så du forstår, hvad du har hørt. De kalder dig for at spise, men du hører det ikke. Eller en sms er kommet, lønnen er blevet sat ind, eller pensionen. Men du hørte det ikke. Eller omvendt, pengene er trukket. Sikkerhedstjenesten, ja, Sberbank, centralbanken, ringer til dig. Man må ikke overføre penge til en sikker konto. Husk det. Svindlere, lad være med at falde for det. Så, hvad har vi så, dig og mig? Det er labyrintarterien, der forsyner hele dette apparat, hørenerven, sneglen, med blod. Og hvilke problemer kan der opstå her? Det første er turbulente hvirvler i blodstrømmens vej. I dette tilfælde er det selvfølgelig overforkalkning. Med overforkalkning kan det desværre ikke hjælpe dig. Men der kan også være mekaniske problemer, når vores vertebralarterie bliver klemt. Eller når vi får venøs stase. Og på grund af blodfyldning opstår der også en forstyrrelse af den venøse afstrømning i alle disse strukturer. Nu, hvordan kan vi finde ud af, om vi kan påvirke hørelsen, påvirke støjen og forbedre hørelsen? Og hvor vellykket vil det være? For det første, et positivt tegn for dig, det er, at denne støj
kan fjernes. Det ændrer sig for det første alt efter hovedets position. For eksempel, du drejer hovedet. Prøv denne test. Lad os gøre det. Læg skeen, gaflen, koppen til side, og lad os lave denne test. Drej hovedet til den ene side. Se om støjen bliver stærkere eller svagere. Drej til den anden side. Ændrer den sig på nogen måde eller ej? Bøj hovedet fremad, bagud. Og hvis det ændrer sig for dig afhængig af hovedets position, er det godt. Det er et godt tegn. Det betyder, at det kan fjernes. Et komplet sæt øvelser, diagnostik og genopretning af din krop og dine muskler er nu tilgængeligt specielt til dig via linket. Det er her i beskrivelsen. Hvad indeholder det? Det indeholder alle øvelser, lige fra spidsen af det længste hår til din lyserøde hæle. Alle øvelser gennemgås trin for trin for alle muskler. Hvordan man træner musklerne, hvordan man finder ud af, hvilke der fungerer og hvilke der ikke gør. Ændring af bevægelsesmønstre, hvordan man lærer at gå, stå, ligge og sidde korrekt. Alle øvelser er gennemgået i detaljer. I 3 år blev de alle samlet, og nu er de endelig klar. Så du endelig kan rejse dig fra sofaen og begynde at lave dem. De venter allerede på dig, friske og klar, via linket i beskrivelsen. Nu til det andet. Åbn munden, luk munden, omvendt, pres tænderne sammen så meget som muligt. Og det samme igen. Se om det ændrer sig eller ej. Prøv det samme med forskellige kombinationer. Åbn munden, luk munden, drej hovedet. Prøv også at bide tænderne sammen og slip dem igen. Hvis der er ændringer, er det rigtig godt. Det betyder, at din støj vil blive mindre. Selve støjen kan være af flere typer. 2 typer. Det er højfrekvent, lavfrekvent. Høje frekvenser. Det er ligesom en myg, der sviger. Og lave frekvenser. Det er som om det er som Volga, når floden bruser. Eller vinden, når den bevæger ru- og hvedemarkerne. Sådan her. Det er lavfrekvent støj. Begge dele. Begge skal bekæmpes, men den lavfrekvente støj er lettere at behandle, for den er som regel forbundet med turbulens i strømmen, og når vi genopretter det, forsvinder det hurtigere. Men hvis det er lavfrekvent støj, betyder det, at der allerede er et lille problem med det lydopfattende apparat, med hørenerven. Men det er okay, det kan også forbedres. Så venner, endnu en test for at afgøre, om det er forbundet med nedsat blodtilførsel eller afløb. Så hvad gør du? Du bøjer hovedet nedad og ser, hvordan støjen opfører sig. Bliver den stærkere eller svagere? Hvis den bliver stærkere, betyder det, at der er en forstyrrelse i det venøse afløb. Hvis den bliver svagere, er det tilstrømningen. Og hvis den slet ikke ændrer sig, hvad kan man gøre? Så, venner, jeg kan se, I stiger på det her øre. Det er tegnet fantastisk, det er jeg enig i. Men lad nu være med at beundre billedet. Lad os gå videre til øvelserne. Så, hvad gav egentlig resultat? Ud fra min egen erfaring. Jeg fortæller jo kun om det, jeg selv har erfaring med, ikke? Først og fremmest handler det om at påvirke nakkemusklerne. Hvilke præcist? Først og fremmest scalenusmusklen. Der ser ikke ud til at være nogen direkte forbindelse. Hvor ligger vores hvirvelarterien? I rygsøjlekanalen, ikke? Lige her. Og hvor er scalenusmusklerne? De rører ikke direkte ved hinanden. Men netop ved påvirkning af den skrå halsmuskel har der mange gange været den effekt, at støjen forsvandt, netop man arbejdede på den. Det har ikke kun jeg bemærket. Også andre specialisters erfaring viser det samme resultat. Hvordan påvirker man så denne muskel? Scalenusmusklen sidder bag ved den store halsmuskel, hvis du selv vil finde den, altså bag ved sternocleidomastoideusmusklen. Den er ret fast og øm. Først skal du lære at massere den med hænderne. Og der er ikke kun én muskel der. Der er yderligere 2 scalenusmuskler sammen med den. De har deres egen lille stemning derinde. Mellem dem løber der også et karnervebund. Og her har vi den forreste, den midterste og den
bagerste scalenusmuskel. Og det er den forreste og den midterste, du har brug for. Men når du masserer, rammer du dem alle sammen derinde, både den forreste og den midterste. Så din opgave det er altså at dreje hovedet en smule og finde bagkanten af sternocleidomastoideusmusklen. Find det tætte område med spænding. Det er det, der er scalenusmusklen. Så du arbejder hele dette område igennem. Du masserer det bare. Først masserer du på denne måde. Og så nedad, herned, laver du en bevægelse oppefra og ned. Det er sådan, du arbejder med musklens fascie. Og så omvendt. Den er også på den anden side, ikke kun på den ene. Og så kan du også gøre det nedefra og op. Det er i forskellige positioner. Det vil sige, at du kan gøre det lidt fremad, lidt bagud. På den måde sikrer du og genopretter fasciernes bevægelighed. Sådan kan du gøre det med den anden hånd. Det vil sige, at du arbejder hele dette smertefulde område igennem. Bemærk efter dette, du vil blive overrasket over, at hovedet fra denne position har flyttet sig til en mere oprejst position. Det er fordi musklerne er afslappet. Det er lettere at holde hovedet på skuldrene, at se fremad og ikke nedad. Man skal se mod fremtiden, ikke mod jorden. Det her er skalmusklen. Nu går vi videre. Altså, prøv det. Allerede hos nogle af jer, bemærk, har lyden ændret sig. Skriv i kommentarerne, hvor mange decibel, det præcise tal, lyden har ændret sig for dig, efter du har udført denne procedure. Forresten, det mest interessante er lyden, ikke hvad er det egentlig? Hvad er det, der støjer derinde? Her er 2 muligheder. Den første, som I måske husker, vi nævnte det lige før, det er hvirvler. En turbulent blodstrøm. Når din arterie bliver klemt et sted, her er den bliver klemt udefra, ekstravasal kompression, eller for eksempel en aterosklerotisk plak indeni, og blodstrømmen den går ikke længere laminært, ikke jævnt, men turbulent. Her opstår der nogle hvirvler, ikke sandt? Og denne støj, den overføres ligesom, og det er det, I hører. Det føles endda som om, den er stærkere inde i hovedet. Og det andet er forvrængning af lyd eller tab af hørelse på bestemte frekvenser. For eksempel, du har besluttet dig for at lytte til radio. Din yndlingsradio. Hvilken lytter du til? Radio Dacia. Eller når du kører planter til sommerhuset. Ja, til sommerhuset. Eller for eksempel Radio Energy, når du laver morgengymnastik. Morgengymnastik selvfølgelig, når du vågner. Og så lad os sige, at du leder efter på din radiomodtager. Og du kan ikke finde den, der er støj på den frekvens, hvor dit yndlingsprogram Godmorgen plejede at være. Der er nu støj der. Det er det samme her. Altså bestemte lydfrekvenser. Hertz, megahertz, som de kaldes. Kilowatt, det er ikke ligegyldigt. Sådan. 93,5 FM for eksempel, ikke? Tidligere opfangede du denne frekvens godt med dit høresystem. Men nu er den væk, og i stedet for den vil du høre støj. Det vil sige, i stedet for de klare lyde fra musikken fra din yndlingssanger, ikke? Mozart, vil du kun høre støj. Og når du genopretter nerveledningen, vil din lille violin synge igen. Du vil danse om morgenen igen, lave morgengymnastik. Vi blev distraheret af teorien, men nu vender vi tilbage til praksis. Hvad er det næste? Det var calenusmusklen. Nu. Tykkemusklerne spiller også en stor rolle. Det temporomandibulære led. Det er dannet ikke kun af underkæben, men også af tindingebenet. Og det er netop inde i tindingebenet, at alt dette befinder sig. Og hørenerverne. Og sneglehuset og de halvcirkelformede kanaler og selve labyrintarterien. Alt er der. Og derfor kan kæbeledet også nogle gange påvirke støjen. Hvad skal man gøre ved det? Tindingemusklen og tykkemusklen. Tindingemusklen og tykkemusklen. Her har vi tykkemusklen. Det er også din opgave. Først skal du finde de ømme områder på denne muskel og arbejde dem igennem. Her har vi kindbensbuen på tindingebenet. Her har vi tindingbenet. Her har vi kindbenet. Og lige under det, lige her. Hele denne muskel masserer du. Først finder du præcist de ømme områder der. Og så kan du også arbejde med den fra forskellige vinkler. Lidt sådan her, lidt frem, tilbage. Det vil sige, du trykker på musklen og fører nedad sådan her. Du glatter den ud.
På den måde arbejder du med fascierne. Også mellem muskelfibrene. Også på tværs af muskelfibrene. Alle disse områder må du også gerne massere med cirkulære bevægelser. Alt det her arbejder du igennem. Det samme gør du med tindingemusklen. Her er den. Det er tindingemusklen. Den hører også til tykkemusklerne. Den deltager også i bevægelsen af kæbeleddet. Du arbejder også med den på samme måde. Del den op i 3 dele for nemheds skyld. Bagerste, midterste og forreste. Arbejd punktvist med hver af dem. Med bevægelser. For eksempel langs sådanne fibre. Ja, oppefra og ned. Nedefra og op. Herhen. Så vævet kan bevæge sig mere frit. Alt dette vil mindske spændingen i fascierne. Når fascien er spændt, skabes der først og fremmest betingelser for kompression af de venøse og lymfatiske kar. Du vil sikre genoprettelsen af alt dette. Det vil sige påvirkning af tindingemusklen, påvirkning af tykkemusklen. Alt dette gør vi. Vi arbejder det igennem. Dem, det hjælper, skriver en kommentar. Glem det ikke. Bliv ikke distraheret af, at du er begyndt at høre bedre. Angiv resultaterne i kommentarerne. Og det tredje, se her, dette er også interessant. Selve øregangen mister meget ofte sin bevægelighed. Og vi skal genoprette denne bevægelighed. Det vil sige, at vi kan ikke direkte påvirke de indre strukturer i øret, men vi kan påvirke dem indirekte. For at gøre dette, tager du selve øret sådan her og trækker det til siden. Og din opgave er ligesom at trække den ydre øregang lidt fremad her. Det vil sige, at du skal genoprette dens bevægelighed, så den kan bevæge sig i alle retninger. Det vil sige, at du tager fat bag øret og trækker. Trækker i midterdelen, slipper. Trækker, slipper. Trækker i øreflippen, slipper. Vi trækker sådan her til siden. Sådan. Ørerne bliver ikke større af det her. Jeg tror her. Nu trækker du også i den øverste del. Nu se her. Det er en simpel bevægelse. Det vil ikke give dig nogen problemer. Der er ingen spørgsmål til dette. Det er klart, hvordan man skal trække, men nu bliver det lidt sværere. Altså, denne del af øret er lige her, lige over øreflippen. Det er den bruskede del. Her er den. Tag fat i din egen, og tag også fat for oven, så det er behageligt. Og nu er din opgave at flytte denne del op og ned. Op, ned. Når vi taler eller tykker, skal denne del af øret være bevægelig og kunne bevæge sig. Det giver en god blodcirkulation. Men nogle gange går bevægeligheden tabt. Se, sådan skal du bevæge øret. Du bevæger det op og ned, altså selve øregangen. Og nu se her. Tag fat for eksempel i øreflippen. Hvad der er mest behageligt for dig, eller i den midterste del af øret. Og samtidig bevæger den op og ned, det vil sige, at du ligesom bevæger den indre del. Kan du se det? Nej? Nå, det kan ses. Her. Bevæg denne del op, ned, op, ned. Og på den måde, så får du alle disse strukturer til at bevæge sig. Det indre øre, som meget ofte mister bevægeligheden. Alt derinde bliver også ligesom stift, det bliver fibrotisk. Blodforsyningen mindskes. Hævelse dannes. Så, venner, nu kan vi allerede høre lyden mere tydeligt. Ja, ikke kun ved at læse på læberne længere. Sådan kigger I nøje efter, hvad jeg siger. Nu helt fri. Med fornøjelse. Først med det ene øre, så med det andet. I lægger øret til, ikke? I lytter til mig gennem højtalerne. Så, hvad skal I gøre nu? Disse øvelser her. Forsigtigt. Og dyrke sport. Hjælpe forældrene. Vi ses i de næste udsendelser. Giv et like, skriv kommentarer,